Ved det sundhedsvidenskabelige fakultet har du mulighed for at forske i mange forskellige emner. Hvis du for eksempel er interesseret i stamceller, så skal du have fat i Institut for Molekylær Medicin. Hvis du er interesseret i befolkningssundhed, så er det Institut for Sundhedstjenesteforskning. Og hvis du derimod gerne vil beskæftige dig med klinisk forskning eller med patientnær forskning, så skal du have fat i et af de to kliniske institutter. Oplysninger om alle disse finder du inde på det sundhedsvidenskabelige fakultets hjemmeside. Du går bare ind og hen til højre, hvor du finder et link til institutter og centre. Inde på hver enkelt hjemmeside kan du så finde navn på relevante forskere og på institutlederen, som kan guide dig videre til dem, du skal snakke med. Ved det sundhedsvidenskabelige fakultet på Syddansk Universitet er den kliniske forskning blevet organiseret på en måde, som er helt unik i Danmark. Vi har et klinisk institut, som er centreret omkring Odense Universitetshospital, hvor der er en forskningsleder på hver afdeling. Og denne struktur og disse mennesker kan man se mere om på Klinisk Instituts hjemmeside. Men hvad angår alle regionshospitalerne, som ligger uden for UH, så er de også organiseret i et institut, Institut for Regional Sundhedsforskning. Og her er vi organiseret med et center ved hvert sygehus, som er ledet af en centerleder, og som har samme funktion som en forskningsleder andre steder. Alle disse mennesker kan I også finde inde på IAS' hjemmeside, sådan at I ved, hvor I skal henvende jer, når I skal i gang med jeres sundhedsforskning.